Han betegnes som en Facebook-guru. I aften var han i Esbjerg for at give gode råd om netværkssiden. Budskabet er klart. Har man ikke en Facebook-profil, ja, så kommer man ingen vej. Og mød Facebook-guruen sidst i udsendelsen. Velkommen til de sene nyheder på TV Syd. Facebook er det hurtigst voksende medie i Danmark, og derfor bliver netværkssiden mere og mere attraktiv for især politikere. Det er nemlig en smutvej til at komme i kontakt med vælgerne. Her til aften var der gode tips i Esbjerg. Han kan ikke gå på vandet, og han har hverken en sjov frisyr eller går i spraglet tøj. Alligevel så bliver Michael Lemberg betegnet som en vaskeægte guru, der ved alt om, hvad internetmødestedet Facebook kan bruges til. Vi kommer til at have vores identitet fra Facebook og tage den med rundt på resten af internettet. Facebook er på kort tid gået hen og blevet danskernes internettidsrøver nummer 1. Mere end 2 millioner danskere har en Facebook-profil, altså nærmest det rene tag selv-bord, for eksempel for en politiker, der gerne vil i kontakt med mange vælgere. Da mange medier, andre medier jo har det svært i øjeblikket, så tror jeg netop på, at Facebook hugger noget af den fokus, som andre medier har haft. Den tror jeg vil være her, og så kan man jo lige så godt benytte sig af det. Michael Lemberg var i dag i Esbjerg for at komme med gode tips om, hvordan budskaber skal formidles på Facebook. Ifølge guruen så er Facebook kun begyndelsen til et permanent liv i cyberspace. Nu er vi nået dertil efterhånden, hvor vores bedsteforældre og oldeforældre de er kommet på Facebook. Så hvis man ikke vil være helt tabt bag dansen, så er det nok en god idé at oprette en profil. Ikke mere herfra om den sidste nye Facebook-udvikling, der måske snart bliver overhalet af noget, der er endnu mere nyt. Det er nemlig igen blevet smart at slukke for mobiltelefonen og computeren.